Hej, jeg hedder Jakob. Jeg spiller bas i Shadowlands. Jeg hedder Lasse. Jeg spiller guitar og synger. Jeg hedder Claus. Jeg spiller guitar og tamburin. Jeg hedder Martin. Jeg spiller trommer og tamburin. Jeg spiller også tamburin. Det gør jeg også nogle gange. Jeg spiller Og vi synger også lidt alle sammen. Jeg synger mindst. Så. Jeg synger mindst. Lad os spillet begynde. Okidoki. Nummer uno. Vi er klar? Jeg er super fedt. Ja, det er kun dig. Jam. Hvem er blevet smidt ud af bandet flest gange? Er det Martin Prus? Ja, det er mig. Jeg føler faktisk mig lidt udsat allerede der. Det tror vi alle sammen gør det, måske. Jeg tror, jeg er den, der er blevet smidt ud mindst gange. Det er let at svare på Ja, første fordi det gang. er dig, der smider folk ud. Jeg kan fandme også nogle gange. Altså. Jeg kan gøre det begge, jeg tror det ikke. Jeg tror, vi alle sammen er blevet smidt Så ud var det hele ikke. gang. Jeg har da taget mine gange, vil jeg sige. Ja. Okay, så for at det var mig, der tog kortet, så opsummerer jeg lige. Jeg tror, alle er blevet smidt cirka lige meget ud af bandet, bortset fra Lasse. Okay. Så er det smidt. Men Så er det blevet fedt, 1000 gange fedt. det er sådan der, man ved aldrig. Det er en stakke frist, altså. Så, spørgsmål. Skal jeg trække spørgsmål? Du må selv vælge. Sørg for ikke at tage homoflagen. Hvem bestemmer i bandet? Det tror jeg på. Så spørg. Der er ikke rigtig noget svar. Altså, der er ikke nogen, der bestemmer. Der er jo en i bandet, som bliver kaldt El Jefe. Men det er jo... Og det er ikke for sjovt. Han bliver ikke kaldt El Jefe, han er El Jefe. Men det er jo... På spasse. Ja, men det er... Nej, det er demokratisk. Der er ikke noget, der bliver vedtaget, hvis ikke der er enstemmig... Altså... Det er faktisk Hvis ikke der er enstemmig flertal, eller sådan eller... Altså, enstemmig flertal, så må man sige det. Nej, så er der ikke. Det er der jo ikke. Altså, men... Det ved jeg ikke. Det går med, der kommer en del fra mig. Flad struktur. Og Claus tager næste spørgsmål. Ja, alle har veto. Har de ikke det? Ja, sjovt, Julia. Hov, en nitte. Det er fedt spil, det Det var her. ærgerligt Tag nok, et Claus. nyt. Tag et nyt. Nå, men hvad gør Og så går den videre. Nej. Taptur, Claus! Taptur! Skal passere start. Ja, du sidder over en omgang. Du rød i Jeg fængsel. giver alle sammen penge. Hvad er det, man gør med Matador? Ja, Så banker man der bare, tror jeg. Ja, shush. Hvad er det mest pinlige, jeg har oplevet på en scene? Altså, jeg har da en enkelt episode, som er ved at være halvgammel, men stadig sjov. Kirsten Martin. Hvor vi spillede på Lades Kælder, og havde forinden købt en lille flaske sprut, og drukket den temmelig hurtigt, og vi har en meget ung fyr i bandet. Ja, det er også en Han stor er stadig lidt ung. Han er modnes lidt med alderen, men stadig lidt ung. Ja, Og sådan han kunne sgu ikke helt holde til det, og det endte med, at han sad og tog sig. Ja, han lå faktisk. Han sad eller lå og lænede op af en stolpe på scenen på Lades Kælder og sov. Jeg skal ikke bare synge! Ja, præcis. Skal vi ikke bare synge? Jeg synes faktisk også, det er lidt pinligt at stå på Tempel Men det var Lyngby og virkelig kaste sjovt. op i munden på mig selv og være nødt til at slutte, fordi man er forstyrret. Men det var også min. Det er der ikke nogen, der ser, så det er ikke så pinligt. Det er bare... Først nu er det blevet pinligt, det du sagde. Det skete faktisk aldrig, det var bare... Kom lidt hurtigt videre. Jeg vil godt den her træk. Og spillet fortsætter. Jeg vælger den gule. Og en nitte? Nej. Ja, de gule er bare kun tilfældige. Du skal læse det højt. Har I nogensinde haft fantasier om hinanden? Jeg sidder og har det nu. Ja, det vil sige, siden vi var i London, der kan jeg ikke falde i søvn uden lige en gang bare lige at drømme lidt om Jakobs krøller og ligge og putte op af dem. Jeg synes, at vi er i hvert fald blevet tættere med årene, vil jeg sige. Både på det mere bevidste og ubevidste plan. Jeg har da nok ikke haft direkte fantasi om nogen af jer, men sådan. Ja, men fantasi er også med overlæg, ikke? Så når man forestiller sig, man synes, det er frækt. Jo, men det sjove er... Men er der ikke nogen af jer, der kommer til at drømme om sådan et eller andet med, at sådan, så var det sjovt i går, drømte jeg, at jeg havde sex med min kæreste, så er det skægt, fordi hun ville hellere knalde Claus eller sådan noget. Er der ikke haft sådan nogen? Det synes jeg, det er der snakker om. Altså, jeg har haft nogen, hvor jeg føler, at det er blevet blandet meget godt sammen i hvert fald. Men sådan er det nok med folk, men
man bor sammen med næsten, ikke? Ja, dem har man altid fantasier med. Nå jamen altså, de kommer jo med ind i... Om hvis jeg endelig skulle røre ved en eller anden fyr i hele verdens pæk, så tror jeg hellere, jeg vil de her 3 fyr. Ej, måske Mick Jagger. Ja, jeg tænker mere Peter Andre. I 69 Mick Jagger. Han er en smed på faktisk. Pietro. Så svaret er... Ja, måske Ja, mere både på og. Svaret er både og. Nå, lidt ja. Eller hej. Lasse tager næste spørgsmål. Er det mig? Tag Tinky Winky der. Hvem af jer vil være den første til at smide tøjet, hvis I bliver bedt om det? Det er sjovt, at du får de der spørgsmål. Ja. Den er rimelig tydelig, synes jeg. Du blev jo faktisk ikke direkte bedt om det. Det kommer an på, Jeg har set det. det kommer an på, hvornår vi... Det kommer an på, hvornår man fanger os, tror jeg. For eksempel, når Martin står og smadrer et øvelokale med maling og sådan noget, så tror jeg faktisk, at han er tættere på det, end jeg vil være lige den aften. Andre gange vil Claus også være jævnt tættere på det. Ja. Okay. Vi er jo nogle flotte figurer. Men på scenen, tror jeg, men på scenen... Det skal ikke meget til, for jeg ikke gør det. Okay, klar. Nu er jeg blevet helt skægt. Hov, en nitte. Hov, endnu en nitte. Godt. Du får også en fed en igen. Fortæl en hemmelighed. Altså, hvem skal den have været hemmelig for? Alle. Alle? Ellers er det ikke rigtig. Inklusiv dig selv. Okay. Det skal være noget, der går op for dig lige i øjeblikket. Jamen, jeg har generelt ikke så mange hemmeligheder. Jeg drikker meget tit meget fuld, og så siger alt. Nå ja, i øvrigt. Niki fra Lejet lige. Fucking røvhul. Det er faktisk en hemmelighed, der er mange, der ikke ved. Ja, præcis. Niki for Light League. Det vil ikke være en hemmelighed ret meget længere. Generelt bare Light League. Evigt had, Niki. Evigt had. Det er fandme lang tid, Mark. Ja, Det er også en hemmelighed. Det er også en hemmelighed, at det kun er en facade, hvis nogle søde og rare drenge, altså. Fordi, vi bare bad. og vi vil bare gerne vil spille musik, fordi et eller andet sted er det bare en dårlig undskyldning for at ødelægge så meget, vi kan. Har ikke gøre. Okay. Er det modtaget?